er 17 voksne og 2 børn i Mortenstrup. Det er en meget stor by. Den ligger lige mellem Ringsted, Roskilde og Holbæk. Og der bor jeg ikke. Der er det mit firma, der ligger. Jeg bor i Blackhawk. Og Blackhawk, det ligger ikke mellem Roskilde, Ringsted og Holbæk. Det ligger en times kørsel ind i landet fra San Francisco. Så jeg bor altså i Californien. Og hvad hedder det? Og jeg er i Danmark sådan ind imellem på sådan noget turné, og så laver jeg, men jeg kun bor der i 3 måneder, vil jeg lige skynde mig at sige. Så det er helt underligt, og hvad hedder det, og ikke skulle tale engelsk lige pludselig. Det vender man sig altså meget, meget hurtigt til. Og vender sig til at sige, hvad hedder sådan en dem, som jeg ikke ved, hvad hedder på engelsk. Ja. Men ellers, så er jeg oprindeligt uddannet sygeplejerske, og det eneste, jeg kan huske, det er, at man stikker ikke i panden. Så ved du også det. Og så kan jeg også lige sige, at der er ikke nogen mikrofon, jeg kunne bruge, så jeg er altså nødt til at råbe jer op. Jeg håber, jeg kan høres. Vi laver lige en aftale. Jer, der sidder nede på bagerste række, eller de bagerste række op, hvis I synes, det er svært at høre ind imellem, så gør I lige sådan der. Så har vi aftalt det. Det betyder altså, at jeg skal råbe højere. Okay? Så kan I godt høre mig nu? Det var heldigt. Fordi ellers så skulle jeg råbe meget højt. Nå, men jeg skal lige starte med at stille et spørgsmål. Er det nogensinde sket for nogen her i lokalet, at man har besluttet sig til noget, der aldrig er blevet til noget? Okay. Carsten Sommerskov, jeg synes det er fantastisk. Du er efter 30 år er du virkelig kommet i vælten med dine CD'er. Tænk positiv. Ja, jeg skulle til at sige, hvad er noget for dig selv CD'er i generelt. Ja. Men Carsten, det er jo en succesgruppe, du har fået. Hvordan startede det? Fordi da vi talte sammen sidst, der har det jo så været tilbage i 86 i forbindelse med en bog, du udgav på Klitrose. Og disse kassettebånd, ja, var det dengang. Jamen, i virkeligheden så var det sådan, at jeg på et tidspunkt ret hurtigt begyndte at lave det til børn. Og de blev ført udgivet på Phoenix Musik dengang. Og der havde jeg en historie, jeg fortalte min søn, og den handlede om småfolket. Ja. Og hvad hedder det? Du kommer på besøg hos småfolket, og småkongen siger til dig, I, hvor er du sød, dig kan jeg rigtig godt lide, og smådronningen siger, sikke dejlig smil du har, osv. Og børnene bliver rost og rost og rost og rost og rost, og til sidst så ender det med, når børnene elsker at høre den samme historie igen, at den hedder, jeg er god nok, jeg er ønsket, jeg er elsket. Og det var jeg, det udgav jeg der for så mange, mange år siden. Det var, jeg tror det var 91, den første af dem. Og hvad hedder det? Og der skete så det, at jeg lod det bare være rigtig, rigtig, rigtig mange år. Masser af forældre skrev til mig, I, hvor er de dejlige, og kan du ikke lave nogle flere? Men jeg var travlt beskæftiget med alt muligt andet. Men du er jo også uddannet sygeplejerske, så jo, du ved jo lidt om mentaliteten hos mennesket, ikke? Og børn. Ikke? Jo, men så gik der det, at jeg på et tidspunkt for 2-3 år siden begyndte at tænke, nej, nu skal jeg gøre noget ved det. Og så udgav jeg på stykker til, og så vrimlede det ind med e-mails fra forældre, der sagde, mit barn er holdt op med at blive mobbet. Mit barn kan nu koncentrere sig i skolen. Mit barn har ADHD, men er faldet til ro, osv. Og så tænkte jeg, wow, hvad er det dog, jeg rører ved her? Og så begyndte jeg at udgive dem i Sverige, og i Holland, og i Norge, og i Tyskland. Og nu er jeg flyttet til USA og gør det i USA. Og det vrimler med så positive ting. Og så tænkte jeg, hvorfor dog ikke starte med børnene i stedet for med de voksne? Så det, jeg faktisk har kastet mig over i alle mulige lande, det er det til børnene. Men nu siger du, det er til børnene, men der er jo mange voksne, der ikke har oplevet de her spændende CD'er i deres barndom. Kan de bruge dem i dag for at gå ind og kigge på deres indre barn? Nej, ikke rigtigt. Nej, det synes jeg ikke rigtigt, de regner sig til. Altså, jeg vil give, altså, på dansk er der jo masser af CD'er til voksne, så vil jeg anbefale nogle andre. Altså, der er den, der hedder Tænk Positivt, og der er den, der hedder Jeg Kan, Jeg Tør, Jeg Vil. Ja. Så det vil jeg hellere gøre. Men der er jo mange, der behandler folks indre barn, ikke? Så vil sådan en CD jo være effektivt i forhold til ens indre barn? Nej, jeg tror stadigvæk ikke. Jeg tror ikke rigtig på den. Der er flere, der har spurgt mig før. Og jeg tænker, nej, det tror jeg ikke, for det er en børnehistorie til børn. Så jeg tror den ikke. Jeg er stærkt i tvivl om, den virker. Jeg synes, man skal tage dem til de voksne. men til de voksne, der har du jo den, der hedder positiv tænkning. Så er det, jeg tit tænker på, det er jo fantastisk med en CD med positiv tænkning. Er det noget, der generelt er i samfund, at det er negativt ladet i? Er de negative ladet i deres mind, sind? Jamen altså, det er jo
Det er jo naturligt for os alle sammen at være negative, fordi det ligger i overlevelsessyndromet fra dengang vi var urmennesker på savannen. Og hvis ikke vi havde fokus på det negative der, så blev vi et. Ganske enkelt, så blev vi et. Så der galt det om hele tiden at være på vagt efter, hvad kan æde mig lige nu? Mm. Altså hele tiden have øje med, hvad der galt, hvad der galt, hvad der galt. Og det har ligget en million år i vores gener, og derfor er det meget naturligt. Det er bare ikke altid, det er særlig godt. Men hvis du kommer på besøg hos nogle mennesker, du ikke har kendt før, så kommer du ind i deres stue, og, hvad hedder det? Og så siger du, ih, hvor bor I godt, og indvendigt tænker du, sikke en grim sofa, de har sat der. Men det er faktisk det naturlige at have fokus på det negative. Så derfor er det en god idé at træne det modsatte, men det naturlige er faktisk, det er det, der falder os først ind, det er negativt. Altså, der er jo en positiv bølge i Danmark, det har det jo været de sidste par år. Og en regering, vi også har fået, som har et positivt livssyn, altså menneskesyn. Men så er det, jeg sidder og tænker på, hvornår man falsk positiv? Det er man, når man lyver for sig selv. Når du siger, hvor jeg kan, og du kan ikke klappe. Det er du, når du siger, det gælder jo bare om at være positiv, så jeg tager det som en udfordring, hvis du inderst inde mener, at det her det er noget rigtig lort. Mm. Altså, så der vil jeg sige, der er den helt skæv. Ikke? Men hvornår er det, når man bliver konfronteret med falsk positivisme, altså fra andre, som siger, at det vil de gerne lære, og det vil de gerne være. Men i virkeligheden, så kan man bare mærke en undertone af noget andet. Jamen, vi har jo nogle forsvarsmekanismer mod de her negative følelser. En af dem, for eksempel den følelse, der hedder, du er ikke, jeg slår ikke til osv., så prøver man at sige, hvis jeg bare bliver helt perfekt, så kan jeg ikke mærke det. Hvis jeg bare har masser af succes, så kan jeg ikke mærke det. Hvis jeg bare gør det på min måde, hvis jeg er helt speciel, så kan jeg ikke mærke det. Og det foregår ikke bevidst, det foregår ubevidst, men vi kan alle sammen godt mærke, at så perfekt det er ikke rigtigt, det er skævt, eller så klog kan man heller ikke være. Det er også skævt. Altså, man kan godt mærke, at der er noget falsk i det. Men nu snakker du om positivisme, og her foredraget handlede jo også om at være positiv. Mm. Er det noget, der er brug for i alle lande, og i alle disse lande, hvor du skal udgive din CD? Jeg tror ikke, der er noget sted, det ikke er brug for. Jo, det er der. Fordi hvis vi tager savannen i Afrika stadigvæk, og tager, jeg har en god ven, der er Masai. Han hedder Domiano. Og han arbejder på en resort, og fordi han arbejder på en resort, så kommer han faktisk i nærheden af en computer, så han kan skrive, og han skriver e-mails til mig, og han er faktisk på Facebook. Ja. men han er Masai, og det vil sige, at der er det overlevelse, der tæller. Og der er slet ikke plads til sådan noget pjat, som jeg duer ikke, jeg slår ikke til, jeg er forkert. Der er det ren overlevelse. Så der er lande, hvor der ikke er brug for det, fordi det er simpelthen så langt i gåseøjne, hvis man kan kalde det langt, er de ikke nået. Der er ikke det overskud til at være negativ. Der er kun overskud til at sige, at jeg skal leve. Hvad er det, der gør, at samfundet er negativ og skal oplæres i positivismen? Det ved jeg faktisk ikke, hvad der gør det, men jeg kan konstatere, at det sker. Og så kan jeg se vores medier. Det er så sjældent, du ser en positiv historie. Og det er både i fjernsyn og i aviser og på netaviser osv. Det er rigtig sjældent, du ser noget, der er positivt. Du kan prøve at tælle efter, men jeg tager ved med, at det er mindst 9 ud af 10 nyheder, der er negativt lavet. De siger det selv ikke, hvis det ikke er negativt ladet. Det ved jeg ikke. Der var en gang i København for mange år siden en radiostation, der hed Radio Rosa. Og de sad dem lavet hver morgen alle de aviser sammen, de overhovedet kunne. Og så fandt de gode og positive historier, og det var det eneste, der blev sendt i Radio Rosa. Og jeg tror nok, de havde faktisk temmelig mange lytter. Jamen, Radio Rosa var jo en homofil radio. Nå, primært. Det vidste jeg ikke. Men i hvert fald samlede de der alle de positive nyheder, men jeg var ikke klar over, det var det. Nej. Carsten, der er jo rigtig mange ting. Du snakkede blandt andet også om mænds lidelser. Når de lider, så er de jo skrækkelige. Jeg har selv et drengebarn, så jeg kender til måden at blive syg på hos en mand. Men så er det, jeg spørger, hvorfor tør mænd ikke opsøge læger? Jeg tror godt, mænd tør opsøge læger, men nu skal vi stadigvæk huske, vi er skabt til savannen. Det er der, vi er skabt for en million år siden til overlevelse på savannen, og det ligger altså dybt i vores gener. Og i mandens gen, der ligger, du skal sørge for familien, du skal sørge for føden, du skal sørge for osv. Så jeg tror i virkeligheden, at mænd er rigtig længe om at gå til læge, fordi vi i virkeligheden har et fokus på, jamen vi skal sørge for familien, og vi skal sørge for, at det hele går godt. Er vi så nogle pjevserøver, når vi er syge, det er så noget andet. Men hvad hedder det? Men vi har altså det der meget gamle urinstinkt i, at det er os, der skal skaffe maden. Jo, men selvom mændene skal skaffe maden, så er de jo også faldet for livsstilssygdommene, som er her.
Jamen det er jo fordi, på Samanden blev vi ikke mere end 30 år gamle, altså, så det er klart, der var ikke noget, der kunne nå at hedde livsstilssygdom, altså, og det var der heller ikke, fordi vi levede jo på en helt anden måde, men det er stadigvæk det, der er en million års træning i vores gener i. Og jeg synes, man kan se det rigtig, rigtig mange steder, ikke? At manden så på Savannen skulle ikke beskæftige sig med rengøring og oprydning på bålpladsen osv. Det var kvindens arbejde, ikke? Og det ser vi jo stadigvæk, at mændene laver ikke meget i hjemmet i forhold til kvinderne. Nej, det er jo en kvindelig syssel. Jeg kunne godt tænke mig at vide noget om forskellen, fordi du holdt i dit foredrag rigtig meget omkring vores adfærd. Altså den ydre adfærd, måden at bestige bjerget på mange måder. Altså, det er sådan en gammel psykologisk trick. Nu brugte du det på en anden måde. Men jeg sad og tænkte på Danmark. Der har man en anden adfærdsmønster også i forhold til hinanden, end hvis man tager til USA eller Rusland eller Afrika, som du har nævnt. Hvordan kan man aflæse kropssprog hos indvandrere for eksempel? Du kan ikke aflæse kropssprog. Kropssprog er flersygt, men du tror, du aflæser den rigtige. Men en mand, der sidder med havnen over kors, han kan være sur, han kan være ked af det, han kan prøve på at skjule sig, han kan prøve på at ikke at falde i søvn, så han strammer armene, han kan fryse, han kan alt muligt. Men vi fanger kun den ene af dem, og så tror vi, at den er rigtig. Men det er den nødvendigvis ikke. Og det kan godt være, at du kan sige, at hvis man folder armene sådan der, så er man lukket. Og det siger der rigtig mange, der siger, så er du lukket. Men det er da ikke sikkert, at du er lukket. Det kan da bare være, at du fryser. Det kan også være, at du ikke aner, hvor du skal gøre dine arme, og et eller andet sted skal det jo altså være. Så, men du kan sige, måske betyder det generelt set, hvis man nu tager en statistik på det, at måske i 15% af tilfældene, nemlig lidt mere end alle de andre, så betyder det måske, at du er lukket. Ja. Og så kan du sige, i et andet land, der vil det ikke betyde det samme, og der vil det være en anden gestus, du vil have for at være lukket. Men det er jo bare ikke rigtigt, altså det er så entydigt, det er kropssproget, ikke? Så det kan kun være noget gennemsnit og mest af. Men der er jo bare rigtig mange institutioner, og der er rigtig mange arbejdspladser, der bruger kropssprog i dag. Altså aflæser, eller tror, de aflæser deres medarbejdere, blandt andet på sygehusene. Det kan godt være, man gør det mange andre steder, men det bliver jo ikke mere rigtigt i dag. Altså. Så vi tror jo alle sammen, at vi fanger virkeligheden rigtigt, men det gør vi ikke nødvendigvis ikke. Altså, når chefen siger, hvad laver du? Så er der nogen, der tænker, kontrol. Og andre tænker, han vil have mig til noget andet. Og andre tænker, gud, var han positivt interesseret. Men det er forskelligt, hvad vi opfatter. Ja, jeg tænker på kontakt. Ja. Altså, vi skal bare have noget at snakke om, ikke? Ja. Og så eller, er det en undskyld, opstart må jeg afbryde. På en sætning, ikke? Ja, eller undskyld, må jeg afbryde, ja. Sådan er det. Du havde jo også noget, som rigtig mange lytter også vil kunne få gavn af, og ikke bare de 150 mennesker, som kunne fylde op her på biblioteket. Der er noget med at acceptere eller forandre nogle ting i ens liv, hvor du fortalte, at hvis man vil opnå noget, så skulle man måske, eller en malet stue, så skulle man måske tage et billede af en stue, der var ved at blive malet uden personen, eller så skulle de ligne en selv. Men så havde jeg siddet og tænker på, hvad er forskellen på den ydre påvirkning, mental påvirkning, og den indre mental, det indre mentale billede, man måske går rundt med i det daglige, som er kontinuerligt også et ønske. Den forstår jeg ikke helt. Jeg forstår ikke, hvad du mener. Jeg vil fortælle dig, at du sagde, at hvis man maler... Jeg forstår det godt, men jeg forstår ikke, hvad du mener med, men så sagde du, jamen, så kunne vi printe den, og så sætte den op, ikke? Nå, og så kigge på den, og så pege på den. Og så siger jeg også, at du kan stille for lukke øjnene og drømme det. Okay, jeg forstår ikke, hvad du mener. Men når jeg siger mental, så er det fordi, man måske har et kontinuerligt, det samme billede, bare inden for murene, eller inde i hjernen. Men det er jo principielt ligegyldigt, om du sætter billedet op for at få det. Altså, hvis du sætter billedet op på væggen, og nu siger vi, at du gerne vil et eller andet, som du gerne vil. For eksempel, tage dig sammen til at motionere, og så sætter du billedet af op af dig i noget tøj, hvor du ser ud, som om du er ved at motionere. Ikke? Og så har du også billedet, eller du sætter dig ned og lukker øjnene og forestiller dig, at du motionerer. Det er i virkeligheden ligegyldigt, om det er den ene eller den anden. Fordi når du står og kigger på det billede af dig med konditøjet, der er i gang med at motionere, så vil du helt automatisk få det indre billede. Så det ydre billede vil automatisk fremkalde det indre billede. Men hvordan vil det så sige, kan man så være vedvarende ved at
skabe det ydre billede til det indre billede. Ja, det kan du sagtens. Kan man så være vedvarende i løb? Ja, det kan du sagtens. Eksempelvis, eller løber hvis du benene af sig selv? Nej. Jamen, hvis du nu for eksempel siger, nu vil du gerne begynde at spille badminton. Nu siger vi bare noget. Ikke? Så tager du en badmintonketcher i det virkelige liv, og så sætter du den her badminton i entréen sammen med, hvad hedder det, dine sko, dine tennissko, eller hvad sådan noget nu hedder. Og så sætter du det et sted, hvor det er i vejen, og du er ved at komme til at skvatte over det hver eneste dag. Mm. Og du lader det stå der hele tiden. Uanset om du kommer i gang eller ej, så lader du det stå, fordi det bliver ved med at skabe billedet af dig selv, der er i gang med badminton. Før eller siden, så ender du altså med at komme ud og få trænet. Jeg kiggede lidt i din bog, mens jeg sad og ventede på dig. Og der siger du jo også, at man kan arbejde med sig selv, altså netop med de eksempler, som du lige har givet. Mm. Men man kan altså ikke gå ud og arbejde på, at man vinder i lotto eller nogle andre ting. Hvorfor kan man ikke det? Du kan sagtens lave et billede af, at du vinder i lotto. Problemet er, at det påvirker ikke lottotallene. Og i det øjeblik, du laver billedet af at vinde i lotto, ja, og du har dig selv, og juhu, og se her, jeg har lavet et billede, hvor jeg vinder i lotto, og nej, hvor jeg jubler, og hvad ved jeg. Mm. Og du gør det indre eller ydre, det er sådan set ligegyldigt, men når du laver de der billeder, så kommer du til sidst, fordi det er jernvask, positiv udgør jernvask, men stadigvæk jernvask, så kommer det faktisk til at virke, og så tror du, du vinder i lotto. Det hedder ludomani. Mm. For du vinder ikke i lotto, men du får forestillingen om, du gør det. Det er rigtig farligt. Nu siger du ludomani, vil du så sige, at så vil man gå ud og spille konstant på lotto i håb om, at der bare kommer en gæst? Ja, fordi man tror, man vinder. Ja, men hvad kan man så gøre? Jamen, du kan ikke mentalt træne dig til at vinde i lotto. Færdig basta. Det er så kort, det kan du ikke. Men man kan håbe på det, ikke? Du kan godt håbe på det, men lad være med at mentalt træne dig. Det er en rigtig dårlig idé, fordi der er stor forskel på at håbe på det, og så få en overbevist holdning, der hedder, jeg er stensikker på, at jeg vinder i lotto, så jeg skal bare have investeret. Det er rigtig farligt. Se, det er jo så det, man ikke skal gøre. Mm. Hvis man har en sygdom. Mm. Nu var der en, der nævnte, hun havde problemer med væske. Ja. Eller en, der indtog væske. Ja. Så tænkte jeg med det samme sukkersyge. Nej, altså, jamen, det var ikke det, hun mente. Nej. Du kan heller ikke visualisere sukkersyge, fordi sukkersyge, der er de celler, der skal producere insulinet, de døde. Og du kan altså ikke vække døde til live. Det kan du heller ikke med mennesker. Vi kan ikke lægge noget dødt til livet. Nej, men der er jo noget, der hedder gammelmandssukkersyge 2'eren, ikke? Den kan man jo tabe sig fra, ikke? Altså, ja, den kan du tabe dig fra. Ja. Men det er jo et spørgsmål om, hvad skal insulinet kunne? Mm. Fordi Men 2'eren kan godt give meget tørst, ikke? Altså. Ja, men det kan den godt. Hvis du giver meget tørst, så kan du se at blive behandlet. Der skal du nok opdage, at du har tørsten. Altså, fordi ellers så besvimer du til sidst, altså. Så det vil kun være en ganske kort tid, du vil være tørstig af den. Så det faldt mig for ikke ind, da hun sagde det. Nej, men jeg tænkte med det samme, når hun sukkersyge. Ja. Det gør jeg ikke. Det glemte jeg. Okay. Men i det hele taget, så kommer vi ind på noget, der er lidt tungere. Kræftpatienter. Mm. Du har jo arbejdet meget med kræftpatienter. Ja. Hvad kan man gøre? Jeg skal lige sige, at det er en del år siden, jeg har arbejdet med kræftpatienter. Men i alt tal, jeg på et tidspunkt op, jeg faktisk har mødt 3.000 kræftpatienter. Det er rigtig, rigtig mange. Ja. Og til at begynde med, så troede jeg, at jeg vidste alt muligt om kræft og psyke. Og til sidst, så vidste jeg, at jeg vidste ikke noget. Så man bliver absolut meget klogere, som tiden går. Fordi til at begynde med, så tænkte jeg, du skal bare gøre sådan, du skal bare gøre sådan. Og jeg kunne se, at nogle af dem, der bare gjorde sådan, de døde. Og så kunne jeg se, at nogle af dem, der ikke gjorde noget, de døde, gik med ikke. Så jeg blev efterhånden meget mere nuanceret, fordi til at begynde med, så troede jeg, at jeg vidste det hele. Men det er det, jeg synes, man kan gøre. Men når de får en diagnose, så er det jo angst. Ja. Jamen, angsten kan du godt bearbejde. Det er svært at forklare. Der skal jeg have kræftpatienten, der sidder og snakker med. Så den kan jeg ikke forklare til dig lige nu. Men hvad hedder det? Men du kan begynde at visualisere på dit immunforsvar. Det har Bobby Zakaria målt lige frem på Aarhus Universitet i 88. At der kan du få de kræftceller, eller de celler, der bekæmper kræft, som hedder NK, Natural Killer Celler, til at blive 25% mere effektiv ved visualisering. Ja. Så det er jo sådan meget konkret til at tage at føle på. Så det er en ting, du kan gøre. Der er ingen, der siger, 25% er nok, men det kunne jo være, det var det. I de centre, hvor jeg har arbejdet med kræft, det hedder Sønderjylland Center mod Kræft og Københavns Center for Kræftpatienter og Oslo Kreativitetscenter, og som ingen af dem eksisterer mere, men hvad hedder det? Der fulgte vi de her kræftpatienter senere, og 10% af dem, der var blevet opgivet, blev faktisk helbredt ved de mange forskellige ting. Der var både noget om kost og alt muligt andet. Der var mange andre ting. Men vi havde en uges kurser for kræftpatienter, og 10% blev faktisk helbredt. Og det er da 10% væsentligt bedre end 0. Samtidig så kunne vi se på statistikken, at folk levede en halv gang længere med en bedre livskvalitet. Så det var rigtig godt, det vi lavede. Hvad var det for nogle former for kræft?
det var så vildt. Jamen, jeg tror, det var alle former for kræft. Jeg kan slet ikke forestille mig. Altså, fordi det var ikke noget, der blev sorteret på nogen måde. Altså, jeg kan ikke huske konkret, men jeg kan ikke forestille mig andet, at det var alle former for kræft. Altså. Jeg kan huske, der var masser med brystkræft, men det er også en stor sygdom. Altså, så der er mange, der har brystkræft, så det er logisk nok. Det er ligesom hos mænd prostatakræft, ja, ikke? Ja. Eller testikkelkræft. Ja. Der er ikke så mange, der kom med prostatakræft, fordi prostatakræft er i virkeligheden så godartet, så der er rigtig mange, der dør med i dag, for alle. I dag, men der er mange, der dør af den. Eller gjorde bare for 10-15 år siden. Nej, det er længere tid siden, så vidt jeg husker. Okay. Jeg kan huske, at jeg som sygeplejeelev, og det er altså stadigvæk 30 år siden, lærte, at prostatakræft var noget, man døde af og ikke med. Mm. Nej, undskyld, med og ikke af, omvendt. Ja. Men hvad kan man gøre for kræftpatienter rent mentalt, eller hvad kan de selv gøre? Jamen altså, udover at visualisere, så kan du sørge for at have et godt liv. Fordi hvis du sørger for at have et godt liv, så er der mere motivation for at holde dig i live. Hvad det er et næsten, godt liv, Carsten? Det bestemmer man selv. Men kan du give nogle eksempler? Fordi jeg har da mødt kræftpatienter, der overhovedet ikke ved noget om sig selv lige pludselig, når de står i det. Jamen det tror jeg skyldes nogle andre ting. I det øjeblik, du får at vide, at du får kræft, så bliver du forvirret. Altså, det er jo ganske almindelig krisereaktion, altså at blive snoskende forvirret i det øjeblik, du får at vide, hov, nu er der en risiko for, større eller mindre, at livet slutter. Så det tror jeg simpelthen bare derfor, at folk, altså de bliver bare forvirret. Og det går over efterhånden, som tiden går. Det er i den indledende fase, man bliver forvirret, ikke? Altså, så efterhånden, så i gåsøjne vender man sig til, at man har kræft. Og så er der forskellige reaktioner på det. Nogle bliver vrede, nogle bliver ked af det. Der kommer også perioder, hvor man er vred, og perioder, hvor man er ked af det. Og til sidst, så er der rigtig mange, der accepterer det og siger, okay, sådan er det. Jeg mødte en gang, jeg kan huske, at hun var socialrådgiver, hun havde haft kræft i 30 år, fortalte hun, da vi tog sådan en runde blandt nogle kræftpatienter, og sagde, jeg har haft kræft i 30 år. Det vender man så jo til, sagde hun så. Ja, det er jo rigtigt. Men der er jo også kommet frem i dag, at man siger, at det er en kronisk tilstand. Ja, det ved jeg ikke nok om. Jeg har ikke beskæftiget mig med kræft siden... Du har alligevel en kræfthistorie, hvor vedkommende blev helbredt. Det var faktisk din kone allerede i 80'erne. Nej, det var det ikke. Det var min kæreste. Vi blev ret begiftet. Ja. Okay. Vi var kærester et par år. Jamen, det gjorde hun. Hun skulle have lavet en... hun havde fået lavet en keglesnitsoperation, som det hedder. Og så var det altså ikke nok, og så skulle hun have fjernet hele underlivet. Men så var hun under uddannelse, og så sagde hun, jamen, jeg vil gerne have det, men det bliver ikke før om 8 måneder, når min uddannelse er færdig, fordi så får jeg aldrig gjort den uddannelse færdig. Og i de 8 måneder, der skrev vi så en bog hjem, den hedder, hvad var den hed? Den hedder Getting Well Again på engelsk, hvad den hed? Det kan jeg ikke huske. Men vi fik skrevet hjem på engelsk, den er på dansk. Men altså, og den er det ægte par, der hedder Simon Thomas. Du har udgivet den også på Klitrose, ikke? Altså historien sådan set. Ja, det ved jeg godt. Men nu tænker jeg mere på, at der er nogle kræftpatienter, der sidder og hører det og gerne vil have fat i den. At blive rask igen hedder den af Simon Thon. Det er en ældgammel bog. Den fås garanteret ikke i boghandel, men den står sikkert på i nogle biblioteker. Men den er faktisk stadigvæk ganske udmærket. Altså, så den skrev vi hjem, og så gik vi i gang. Og jamen, da hun så også kom de der 8 måneder senere, skulle sådan tages prøver ud, fordi nu skulle hun operere sig sådan noget lignende, så er kræften væk. Så råbte vi hurra. Men vi holdt altså op med at være kærester. Men det foregik også med mentaltræning, ikke? Jo, det foregik. Altså, dengang kaldte vi det visualisering. Vi kaldte det ikke mentaltræning. Men det er det. Altså, det er bare forskellige ord for det samme. Men hvad gjorde I egentlig helt eksakt? Vi gjorde en hel masse i hverdagen. Teorien, som jeg ikke tror på mere, men som jeg troede på dengang, man bliver klogere efterhånden, ikke? Det var for eksempel også, at kræft havde noget at gøre med en mekanisme, der hedder flygt eller klemt. Og hvis man blokerer den, så skulle risikoen for at få kræft være større. Og det troede vi på dengang. Jeg er ikke sikker på, at det er rigtigt. Men det virkede jo. Ja, det virkede. Ja, men spørgsmålet er, om tingene ikke bare virker, fordi man tror på dem. Så det tror jeg, det er sådan. Ikke? Så hvis vi bare tror tilstrækkeligt meget på det, så virker det, fordi vi tror på det. Så vi troede på, at vi gik og gjorde det der. Det tror jeg faktisk virker i sig selv. Men det er jo, i dag er det jo så, du sagde visualisering i fortiden, og i dag... der er det jo så en mental træning, men det udløser jo ifølge dig også en kædereaktion nu. Ja, hvad mener du? Jeg mener, at når for eksempel din kæreste dengang, jeg tror hun hed Marianne eller ja, sådan noget, det er rigtigt, ikke? Ja, det er en god historie. Ja, det er sgu en god historie. Jeg kan godt huske historien. Ja. Der mener jeg simpelthen, at den måde, du helbredte på, eller Marianne og dig, I lavede nogle forskellige ting, der var også noget kost ind over, ikke? Nej, det var det ikke.
Var det ikke? Nej, det var på vores kurser. Det var rent mentalt. Ja, hende og mig, der var det kun rent mentalt. Det var rent mentalt, ja. Kun hende og mig. Altså, ja, senere hen, så kom kurserne med kræftpatienter, hvor der også var ernæring i det. Ja. Men når en har kunnet gøre det, så vil den næste også, ikke? Altså, så kommer kædereaktionen. Jo, men det var også det, vi oplevede, fordi der kom jo virkelig mange kræftpatienter igennem det, også fordi vi fik et samarbejde med Kræftens Bekæmpelse på et tidspunkt. Så der kom der rigtig, rigtig mange, der gerne ville det. Jeg tror faktisk ikke, det laver så meget mere, men jeg har ikke styr på det. Så jeg aner det faktisk ikke, for jeg har ikke beskæftiget. Det gør det faktisk. Ja, okay, jamen det altså, ved jeg ikke nok om. Visualisering hos kræftpatienterne, de begynder bare, man arbejder med dem på den måde i dag, at de skal tænke, hvordan har de det nu, og hvordan forestiller de sig, at de vil have det i fremtiden. Ja. Og så bagefter, så kører de så en visualisering, en drømmerejse, ikke? Ja. Ja. Som også har relation til det, de beskæftiger sig med. Du har udgivet en del CD'er. Er der nogen, du vil anbefale lytterne? Det kommer an på, hvad man skal bruge. Altså, ja. Ja, men nu hedder foredraget jo Tænk Positivt. Ja, men så er der en, der hedder Tænk Positivt, og der er også en, der hedder Jeg kan, jeg tør, jeg vil, som jeg umiddelbart vil sige til. Ja. Og din bog, hvad vil du fortælle lytterne om? Ja, der er utrolig mange ting, man kan gøre. Nu er det nogle år siden, jeg har skrevet den. Ja, den er fra 2004, kunne jeg se. Ja, og der vil jeg så sige, at i mellemtiden, så har jeg jo oplevet alt det her med, at vi går og terapier på os selv, og vi laver os om hele tiden. Og det bedste, man kan gøre i virkeligheden, er at acceptere sig selv, som man er. Det står der ikke i bogen, men det siger jeg nu. Nej, men det sagde du jo også det foredrag. Ja. Du sagde, at vi måske skulle tage et par ting i ens liv, og så lade resten være, ikke? Lige præcis. I stedet for at blive ved med at gå og brokse over, at nu er jeg også for dårlig, og jeg spiser for meget slik, og jeg kan ikke tage mig sammen til. Men du lever i et land, hvor de brokker sig, fordi om sommeren, så er der for meget sol, og så er det for varmt, om vinteren, så er det for koldt. Nu lever jeg jo ikke i Danmark mere, så det passer jo ikke, jeg har flyttet til Californien. Nej, det er det, jeg ville have dig til at fortælle. Hvordan er det i Californien? Og jamen, der brokker folk sig også over, at det er for varmt, vil jeg sige om sommer. Det gør de altså. Men der er ikke nogen, der brokker sig over, at det er for koldt om vinter, for der bliver ikke så koldt. Altså. Men hvordan er det sket, at du har fået tanken? Jamen, det er faktisk ikke mig, der har fået tanken. Det er min kone. nej, nu er han ikke kommanderet der mere. Nej, det ja. Nej, det er min kone, der har fået tanken. Hun har boet der for mange, mange, mange år siden, og så flyttede hun hjem, da der kom et jordskælv i 89. Og så har hun fortrudt det lige siden, og det kom hun til at sige til mig en dag. Og da jeg altid har haft en drøm om at bo i noget varmere klima, så sagde jeg, ved du hvad, vi laver lige en returbillet dertil igen. Ikke? Så det er det. Nu her til sidst, så viste du jo supermarkedet, nogle kæmpe supermarkeder, hvor jeg tænkte, hold da op, de har god tid til at stille tingene op, altså i forhold til, hvordan man går i brusen her. Hvor det bare ligger i plastik her. Der var det jo næsten hver eneste grøntsag var pusset og så videre. Ja. Men der er jo altså fedmeepidemi i USA. Ja, men den er bare ikke lige i Californien, der hvor jeg bor. Altså, det kan godt være, at den er i Californien som sådan, det ved jeg faktisk ikke, for jeg har ikke set hele Californien. Men der hvor jeg bor, det er en halv time fra Silicon Valley. Det er altså de klogeste mennesker i hele verden, der bor der. Fordi der ligger Facebooks hovedkvarter, der ligger Google, der ligger to af verdens største og mest berømte universiteter. Og der bor jeg en halv time fra, så der hvor jeg bor, der arbejder de alle sammen der. Og så er der skidt med ikke noget at sige. Det er jo ikke, vi ved jo godt, at det med fedme har social slagsel. Ikke? Altså, og der må man sige, at det er sgu ikke de mennesker, altså det er det ikke. For øvrigt er en tredjedel af asiater, og det er simpelthen fordi, det er der brainpoweren i verden skabes. Det er ikke den hvide race, der er de kloge mennesker mere, det kan vi godt glemme alt om, det er asiaterne. Og med disse ord sagde Carsten Sommer med stolthed i stemmen, når I skulle se ham, han nyder det. Han skinner simpelthen som en andens kalifornisk sol eller appelsin. Tusind tak, fordi du vil fortælle os lidt om, hvordan du havde det i dag, 30 år efter, at vi mødtes dengang. Ja. Selv tak. Hej. Hej. Tak.